nok knald på. Hvis du var en kvinde, så er det nogle meget kraftige V'er, du har i lige øjeblikket. Tak. Kan vi sige det til Kim? Ja, så det er faktisk flot klaret. Tak. Meget flot klaret. Jeg skal have adgang til din ryg. Ja. Og det vil sige, at du i virkeligheden skal ligge længere herude, og så trækker jeg den her højere op. Okay? Vi bakker lidt. Jeg vil egentlig foreslå... Ja, du kan også stå som en hund, bare ved at sige, med, altså stå på alle fire. Ja, eller... Sådan her, eller? Sådan der. Vil det ikke næsten være det rareste for dig? Hvad er det her for et program, altså? For helvede, mand. Men rummen skal jo være her. Ja, men det er også rigtigt. Du klarer skide godt, Thomas. Tak, tak. Du kan kigge på mig. Hvis jeg var gået i min fars spor og blevet revisor, så tror jeg ikke, jeg havde haft sådan en aften her. Ja, det ved jeg selvfølgelig. Nå, ja. Nå, altså, det er Emilie, der får det her. Ja, så skal jeg huske alt, hvad du har sagt. Men du skal også huske alt det smerte, du har haft. Skal du huske? Ja. Er du nok bedre til at guide, end jeg er? Du skal ikke have dem endnu, men du skal have dem til næste. Må jeg se, hvad det er, du har tænkt dig? Ja. Nu skal du se her. Det er bare en lille sprøjte. Så en lille sprøjte. Og en lille smule vand. Nej, det er sgu lige om lidt, tror jeg. Okay. Og gør det, så gør det ondt, det er bare lang tid. Wow! Shit, der går lige ned i gang her. Ja. Og prøv at slappe af. Nej, ja. Du spænder i nakken. Kom, rull om. Shit. Ej, det er dejligt, at mange rører ved en på en gang. Ligesom jeg oplevede en tysk kælder engang. En tysk kælder? Nå. Vil du have en briller på? Nej, jeg skal bare lige, lægge her og lige have den der. Shit. Du har ikke fræk, når du ligger derinde. Hold din kæft. Ja, man bliver meget tættere det her. Det var godt, det der. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil se, hvad der skal ske. Nej, det glæder jeg mig til at opleve det der. Den er altså ikke god, den der. Når jeg får et vildt hjem lidt, skal jeg så blive stående som en hund? Ja, helst. Fordi at det er der, hvor du vil få... tømt det hele. Det er der, hvor du vil blive stukket samtidig. Ja. Nu kan jeg mærke, at jeg ikke helt sikker på, at få det hele ud, men det var i hvert fald masser af væske. Har du lavet sig? Ja, det er som om, jeg har det, der er i det. Nu blotter jeg din ryg. Er det okay? Hvad du må blot lige, hvad du vil. Jeg skal have et bistik. Jamen, for fanden altså. Thomas, det der, hvor du bliver stukket. Ja. Nu går jeg lige ind og spritter dig af, ikke? Jo, tak. Godt. Du bliver stukket her, og det jeg gør, det er, at jeg lægger en nål ind i huden, men lige under huden, så den går ikke særlig dybt. Så selve nålen kommer du næsten ikke til at mærke. Okay? Ja. Det, du kommer til at mærke, det er væsken. Hvorfor er det, vi gør det her? Det her, det er fordi, det er smertelindring. Og giver ham smerte? Giver smertelindring. Fordi det kan jeg mærke, jeg synes, det er lidt svært, at du skal stikkes. Fordi jeg ved, det kommer til at gøre ondt. Jamen, det er... Selve stikket gør faktisk ikke ondt. Nej. Jeg skal nok lægge men... det til det. Men det er sådan mig til på. Men når mit haleben falder af, jamen, så gør det ondt. Nej, Tom, jeg synes, det er lidt mærkeligt, at vi skal stikkes. Og så bare slap af. Stikker du mig nu? Nej. Jeg gør bare klar. Ja, meget gerne. Altså, prøv lige at følge den op. Altså, grund til, at du stikker, det gør du også med gravide nogle gange. Ja, jeg stikker og lægger en smerte for at overdøve en anden smerte. Ja. Så den der smerte er mindre end den, han... Den skal være større den her, for... Nej, den her smerte er en konstant smerte. Og den skaber et stort endorfinpåslag op i hjernen, som gør, ligesom at den smerte... I virkeligheden lidt i lige sådan, ja. Så det, lad os lige prøve at tage det over til noget. Hvis min arm falder af, så vil du skære mit ben af, for så vil jeg ikke tænke så meget over det med armen. Ah, det er lige lidt voldsomt, ikke? Men det her, det er jo en anden... Det er jo for at få din krop til at lave noget smertelindring. Ja. Du ved godt, hvad endorfiner er, ikke? Jo. Så den morfin, din hjerne laver, ja. Den morfin laver du mere af, når jeg putter det her på. Du gør bare, hvad du gør. Men hvis jeg lige nu stikker, jeg skal spørge, altså du er lidt nervøs for, at han skal stikkes. Jamen det ved jeg ikke, nu synes jeg bare, det bliver så, altså det andet, det her, det er jo virkelig et rigtigt stik, altså det andet, når vi bare har påsat ham, det er en maskine. Ja. Jeg har ikke så godt for med folk, satan. Der er stukket, fordi jeg ved, det kommer til at gøre ondt. Så det kan mærke, at det påvirker mig faktisk lidt, altså i forhold til det andet, det kan jeg grine lidt mere af, fordi
Det er bare noget, vi bare, altså det er noget, vi selv har ligesom... Ja. Altså jeg ved godt, det her er også noget, vi selv beslutter, ikke? Men, ja. Au, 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 au! Au, for helvede! Og der er ikke vejer mere. Nu er det bare dig, Charlotte, der går ondt. Au, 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 au! Jeg skal lige lægge en på den anden side, så det er lige så rart. Seriøst? Helt seriøst. Er der mange, der får? Det er okay, Tom. Det er okay. Det er okay. Det er okay. Det kommer til at stoppe. Det kommer til at stoppe. Er den færdig? Ja, der er ikke mere vej. Det er bare dig. Så vil jeg ikke stikke dig før næste vej. Det kommer til at stoppe. Det er okay. Må jeg godt få lattergas nu? Slap.